Godmorgen og velkommen til Cannes. Jeg er på mit hotelværelse lige nu. Det hedder Miedem, det her, der er hernede, og det er sådan en international musikkonference, hvor musikbranchefolk mødes fra hele verden. Og så skal jeg ligesom ned og vise, hvad jeg kan. Så nu vil jeg have noget morgenmad, og nu vil jeg komme i gang i virkeligheden. I would like to order some prepaid breakfast. Okay, så er der morgenmad. Og det er teamet. Det er Christian Lyk og Julius Fibson. Og de skal ud og sælge mig lidt ind. Hvad har du tænkt dig at sige? Nå. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Nå, om der. Ja. Du minder lidt om Gitte Nielsen. Ny Gitte Nielsen. Kæft. Okay. Udsigt på hotellet. Der er sol, og det er dejligt, og det er lortekoldt i Danmark, så man bliver sådan helt forårsglad. I Danmark har jeg jo, er der jo mange, som kan huske mig fra, da jeg var helt lille pige og lavede MGP. Og så fra til at blive sådan meget babe-agtig. Og det er i virkeligheden heller overhovedet ikke sådan, jeg ser mig selv. Måske ofte har jeg følt mig en lille bitte smule misforstået i Danmark, eller i hvert fald det billede, som folk ofte har af mig derhjemme, er lidt anderledes, end hvordan jeg måske i virkeligheden opfatter mig selv. Og alle de der MGP-ting og sådan noget, det var jo super sjovt, men jeg var jo bare et barn. Når jeg tænker på det, så er det som om, det er en anden person også, ikke? Og lige nu, der er det bare virkelig vigtigt for mig at vise folk, at jeg er artist. Så er vi på vej til middelprøve. På en eller anden måde, så er jeg jo to personer, fordi jeg er Sisse, som er sådan, egentlig godt kan være sådan lidt generet og også usikker en gang imellem. Og så Sisse Marie, the artist, som bare er en helt anden ting. Og scenen er derinde, der hedder det, og der er en masse folk ude foran, der venter på, at vi skal give den gas. Har lugter meget vådt, måske fordi her er vådt, fordi der lige har været kommet regn ind. Sådan er det altid. Scenen er egentlig meget fin, er der egentlig meget, men de her backstage-lokaler, de er altid sådan en lille bitte smule gross. Man har jo bare altid en følelse af, at man kan gøre det lidt bedre, ikke? Nu er jeg tilbage i min seng, og jeg er træt, fordi det var en lidt lang dag, synes jeg. Altså klokken er også 4, og der jeg har blevet drukket lidt alkohol og lidt. Så de fleste mennesker, der bare hen til showcasen, som vi så snakkede med, var rigtig, rigtig glade og rigtig positive. Så nu skal vi ud og rejse igen. Vi har både fået noget tilbud fra Polen og fra, jeg tror det var noget Holland og Indien. Og vi skal ud og overtage verdensherredømme. Nu vil jeg i hvert fald sove, fordi jeg er super træt. Vi ses.